ved ikke, hvordan man gør det med den touchpad. Det ved jeg. Start. Hallo, hey! Ja, faktisk. Det er Og ja, det er så det, der sker lige nu. I morgen der skal vi helt sikkert i gang med at filme, og vi har fået tegnet alle vores tegninger, som jeg lige kan vise her. Super flotte tegninger, som jeg tager hjem og får hende på. Vi kan se det. Ja. vi er så lige kommet. Hvordan skal det frem med jeres film? 6 år. Det var et seriøst spørgsmål. Vi mener faktisk, vi kan med at lave projekt om det. Niklas, hvordan skal det jeg frem med jeres film? Ja, vi står her med Mads Brøting Sonja, som laver film sammen med hans gruppe. Og ja, hvordan skrider det frem? Jamen, vi har jo fået optaget en masse gode ting. Og sager. Ja, det er godt med sådan noget. Føler I, at I har overskud i deres gruppe? Ja, for fanden. Vi kommer rigtig langt, og det er også seriøst arbejde. Så det bliver godt ud. Uden at være. Uden at være. Okay, det er godt. Sej. Det er meget, meget fedt projekt, det her. Jeg tror, det er meget sejt. Okay, tror jeg det der bliver jeres gennembrud? Ja. Jeg synes ikke, det er så fantastisk. Ja, det tror jeg. Måske nogle bedre spørgsmål. Hvordan sidder det frem med jeres film? Er I snart færdige? Ja, vi mangler kun 2 minutter. Det går strygende. Det er fantastisk. Der er på anden dag i etappen, der går det fint. Men vi nærmer os Frederiksberg bjergetappen, så det kan godt være, at holdet det falder godt nok lidt i præstationen. Bedst film er der jo et sted. Har det været hyggeligt? Nej, det er rigtig Er det det? Er det ordet? Men det har været sjovt, det har det. Godt. Okay, hvordan sidder det frem med jeres projekt? Altså, vi er næsten færdige. Vi mangler simpelthen kun lyd. Vi spiller rigtig meget. Kun Minecraft. Er det jeres gennembrud for animationsfilm? Ja. Hvor mange penge tror I kommer til at tjene på dette projekt? 100 millioner. Og hvor meget har I brugt på det? 0,5 kroner. Vi har brugt 400 kroner så. Det er cirka, ja. Så det er jo godt. Ja. Godt. Nu der sidder vi og kigger på, hvordan de laver deres film. Vores forrige gruppe, som ikke er med. Og lige nu der så det... Her er I så også. Nej, det var vi. Står og kigger på, hvordan de filmer deres film. Med det smarte kamera, med et stativ. Og deres papirbaggrund. Men der bliver lidt ligesom den der tyske musikfilm, som ikke kunne stå. Så politibilen den kommer, fordi han Du viste deres sonne, tror jeg. Nej, det var den måde. Det er backstage. Maria, flyt det her. Fordi vi er fine sko. Hvordan skal jeg så flytte her? Jamen, du havde din hånd ind under dyret. Nu, bare gå i gang. Jeg er også. Eller jeg er også. Maria græd for helvede. Du må gerne gå lidt hurtigere. Og man... Okay. Ja, jeg står så her ved det her akvarium, hvor jeg skal til at interviewe en fisk. Sådan. Nu. Og her har vi vores Ja, det er godt. dejlige ven. Og det er første gang, man spørger dig om, Sådan. hvordan er det at få lavet en film lige bag sin ryg, bogstaveligt talt. Okay. Vi har optaget og så skal vi ind på en takststation. Smager alger godt. Okay. Vi har optaget og så skal vi ind på en takststation. Smager alger godt. Maria, hvor er du henne? Maria, du sejler af.